vender de alle sammen hjem igen. De har sikkert savnet deres sølvtøj. De har ikke løftet en finger i den her krig. Ja, undtagen for at tage mere sovs. Tænker du aldrig på andet end mad? Nej. Og jo, altså også lidt på Inger. Ja, hun har haft en gavnlig indflydelse på dig. Du er blevet tykkere, er du ikke? Må se at komme videre. Mændene venter. Er det færdigt med at slås mod svenskerne? Forløbig ja. Så kan vi gå på jagt sammen. Det kan du tro, min ven. Det trefaldige leve fra Svend. Hurra! Hurra! Godt at se dig igen, Svend. Mens I har været væk, så har vi haft travlt med at lære svenskerne gode manerer. Ja, de tænker sig om en ekstra gang, før de plyndrer og voldtager. Du har tabt dig. Får man heller ikke noget at spise i København? Jo, masse. Men Ip har nået det hele. Ja, nu er han jo også dronningens vægtmester, ikke? Værsgo, Ving. Jens. Tak. Hør, hvor er Tom? Han skyndte sig hjem, da han hørte, at Kulson er kommet tilbage. Stakkels Tom. Der venter ham sikkert et helvede. Også mig. Hun svor på, hun ville slå mig ihjel. Så jeg må nok hellere selv passe lidt på. Jeg hører jo jord med til gården. Vi kan dyrke alt muligt og holde kvæg. Det er pænt af kongen at give dig en gård. Men tror du, at du kan affinde dig med at være gårdmand? Ja, hvorfor ikke? Jeg kan da prøve. Og jeg kan da stadig være skytte. Er du ikke glad? Selvfølgelig. Palle er lykkelig. Ja. Jeg fører jo hverken skjold eller adeligt mærke, men nu kan jeg i hvert fald give ham en gård. Lad mig. Kom et kappeldagen fra Vordingborg. Det er hans skyld, hele Danmark har fået nys om kongens skatter. Jeg stod på ham i skoven. Han var vist faret vild. Jeg var bange for, at jeg skulle rende rundt herude resten af mine dage. Ja, det havde du sgu også ærligt fortjent. Det ville bare være synd for dyrene. Og det er derfor, jeg opsøger dig, Svend Gynge, for at gøre min gerning god igen. Vi har hverken tid eller lyst til at give dig syndsforladelse, kapellan. Lad os klynge ham op i et træ. Ja! Nej, i de sidste dage, der har jeg boet hos foden på Høvdingen Gård. I morges, da jeg sad med mit arbejde, så ser jeg den nedrige kaptajn ride ind over broen og ind i gården. Den selv samme kaptajn, som er skyldig, at jeg er blevet jaget bort fra præstens hus. Og som er skyldig, at hans datter gav mig min trolovelsesring tilbage. Kaptajn Mannheimer? Ja. Men da jeg så ham, så løb gallen mig i blodet. Jeg besluttede mig for at hævne mig. Jeg fik kun lov til at gå, fordi jeg lovede at skaffe ham og hans folk noget tobak. På den måde kunne jeg opsøge dig. Den må du længere ud på landet med. Mannheimer er død. Så kan du gå gennem isen og drukne. Det kører! Nej! Han lever! Jeg så ham med mine egne øjne. Og han vil gøre Elisabeth Buchwald og hendes datter fortræd. Er du sikker på, at de kun er otte? Ja.
Men de er alle barske og skrupelløse lejesoldater, som har røvet og drevet folk fra deres gårde flere steder her i Jungtoget. Hvor er den løngang, du talte om? I Vestfløjen. Den fører direkte op til lensmandens kontor. Den har ikke været brugt i overvis. Men den kan sikkert stadigvæk bruges. Du bliver her. Passer på kapellanen. I tror ikke på mig? Ikke meget, kapellan. Ikke meget. Velkommen, de damer. Det glæder mig, at jeg alligevel fik lyst til at deltage. Jeg skal få ham hængt for det her modbydelige barbar. Vi har ikke gjort den noget i fru noget endnu. Vi vil gerne se, hvordan man danser i de fornemme kredse. Spil. Det er Mannheimer. Han er ridder selv med 7 af sine folk. Den 8. står på broen, men ham behøver vi ikke genere lige med det samme. Vi kan helt sikkert snige os uset en af den lille løngang der og overrumple dem. Men vi må hellere skynde os. Det kan ikke være længe før de begynder at forgribe sig på Karen Bukland. Det var jo det, jeg sagde. Ja, kapellan. Og når du også mulighed for at hjælpe til. Du er nødt til at opholde dem, indtil vi kan komme i stilling. Kom. Svend? Ja. Jeg kan ikke svømme. Så kan du sgu blive her og passe på vores tøj så længe. Ja.
var på tide. Jeg måtte gå helt til riggen. Men jeg fik fat i tobakken. Kom nærmere, lille kapellan. Vi har en opvisning i den finere dansekunst. Nu er det vel ikke noget af det sædvanlige ukrudt, man ryger her i landet. Nej, nej, det skal være en meget fin blanding fra Helsingør. Hvad siger kaptajnen til et spil terninger? Senere. Kom her, kapitan. Og tag en af de skønne damer med tilbage på dit værelse. Nej tak, kaptajn. Jeg har ikke lyst til det. Jo, du har. Kom med den lille kapitan. Han er træt. Han er gået langt. Og så giv ham et forskud på paradisen. Streng dag. Jeg må have nogen til at hjælpe mig støvlerne af. Det støvler ikke lidt! Hej satan! Gå hende ned og konversere med hende! Vis jer ikke andet! Kan jeg svare Løngang er brudt sammen. Porten er vores eneste vej ud. Hartvig, sørg for at bringe damerne i sikkerhed. Og lad os se at komme i gang. Jeg ordner manden. Tag den! Det danske øl er for sødt.
afleverede du virkelig de mange penge til din konge? Din idiot. Tænk, hvad du og jeg kunne have fået for alle de dejlige penge. Det er, hvor du skal hen. Jeg ville ikke engang hjælpe dig, om du så havde en million. Hvad fanden laver du her? Jeg tænkte, I ville få brug for at flytte den her vej ud. Det er det eneste vindue, der vender ud mod skoven. Abel, du kommer med mig. Ej, kan du gøre det med os? Jeg kan sagtens klare de her møgehuller alene. Ikke tale om, ikke så længe vi har det så sjovt. Er det umuligt at få vej på? Porten dækker ham! Jeg tager ham! Nej! Jeg skal nok klare mig. Du sørger for, at Mannheimer ikke gør det. Du er en snedig rejlkapitan. Jeg er helt sikkert biskop. Jeg vil bare have, at I går mig væk herfra. Jeg har samlet alt jeres tyvegods. Du er som sendt fra himlen. Yep. Tag jer, Abel. Jeg tager hjem til hende, Marie. Kom nu afsted. Her holder. Ja, jeg skal nok hjælpe. Er det slemt? Det er ikke så godt. Se. Ja, forsigtig, præst. Det er en dyr last. Når jeg møder præsten fra Vordingborg, så skal jeg nok lægge godt ord ind for dig. Jeg tror ikke, det vil hjælpe så meget. Hvad mener du? Du vil muligvis kunne tvinge præsten til at tilgive mig. Men du vil aldrig kunne tvinge hans datter til at holde af mig igen. Mor og bedre. Hvad fanden laver du, mand? Hvad venter I på? Så skyd ham dog! Mænd af ære skyder ikke på en værveløs. Jeg har for længst mistet min ære på grund af dig. Det der, det kan du ikke finde ud af, præst. Ja, lille kaptajn. Jeres hånd stod at læse, at I hverken skulle dø i vand eller på land. Men du bliver den næste, Ib Abelsen. Det er ikke så slemt. Jo, det er. Vi må hente badskæren. Jeg kan ikke standse blødningen. Jeg er gået. Nej, Ib, du bliver her og overtager. Du er stærkere end jeg. Tag min kappe og hat på, så du ikke bliver våd. Går ikke, du også bliver syg. Vær nu forsigtig. Nu trykker jeg til.
hjemme hos os. Ikke, Svend? Jo. Det bliver Anne-Marie glad for. Hun kan ikke lide, du altid er væk. Jeg har set din græde flere gange, når du ikke kommer hjem. Jeg lover dig, alt skal blive godt nu. Du skal bare kysse hende og give mig en lille søster. En lille søster? Ja. Vil du gerne have det? Ja, og det vil Anne-Marie også. Hmm? Hurtigt. Fik du fat i Niels? Nej. Du skal ikke bekymre dig om mig. Jeg har overlevet det, der var værre. Ja, mor. Kom og sæt dig. Svend vil fortælle dig noget. Anne-Marie, du skal vide. Det er for sent, Svend. Hvad er for sent? Jeg elsker dig meget, Hans. Der, hvor jeg skal hen nu, der kommer du forhåbentlig ikke forløbet. Hvad mener du? Hvor skal du hen? Jeg bærer døden i mit hjerte. Anne-Marie! Gud, hvad er der sket? Hvad er der i vejen? Der er noget i skoven. Hørte jeg et skud? Og følte et stik i brystet. Jeg ved ikke, hvem det var. Jeg tror, det var en kvinde, hun råbte efter mig. Hvad råbte hun? Hun råbte: tak for sidst i Babels søn. Kulsort. Jeg tror, det var mig. Så kan du tilgive mig. Hvad venter du på? Få fat i Niels. Hurtigt. Jeg skynder mig. Jeg skynder mig. Du må ikke dø, mor. Selvfølgelig dør hun ikke. Der er noget, jeg må fortælle dig. Jeg kan ikke tie med det længere. Han bliver glad igen, ikke? Nej, ikke lige med det samme. Men som min mor altid siger,
tiden læger alle sår. Og Svend Gønge er ikke en type, der giver op. Og Kulsum, hende skal jeg nok klare. Det lover jeg dig. Det er et vigtigt dokument fra majestæten, Poulsen. Det haster. Thank you.